Lave mad, hva'? Hvor lækkert. Ej, Malle, der er rigtig ketchup. Nå, det er altså. Er det dejligt med varme frikadella og pomfritter? Vil du ikke have lidt bernæssovs? Jo. Og du må altså godt smage noget med min steak også, hvis du vil. Mhm. Ikke? Hvis ikke det er nok med varme frikadella. Mm. Og her, du kan lige hælde noget vand op i din kop. Ikke? Ej, hvad lækkert mad du har lavet, Thomas. Det var godt. Så lækkert med sådan en steak og pomfritter og salat. Og du tør også bare noget bernæssovs, Malle? Ja, nu skal du forkæles lidt. Nu er du ene barn for en aften, og Sofia til fødselsdag. Ja. Så skal du jo hygge med mor og far, og jeg glæder mig sådan til at smage den chokoladekage, du har lavet, Malle. Den ser så god ud. Og du har lavet chokolademus. Er chokolademus det, der er tilbage, ikke, Malle? Hvad skal jeg sige? Jeg der er faktisk... Malle, hun var vist ret vild med den mus, chokolademus. Skal ikke have dobbelt portion? Malle var vist ret vild med den chokolademus, ikke Malle? Ja. Så, jeg glæder mig til at smage maden. Det ser så lækker ud. Vi skal se vild med dans, Malle. Ja, der er finale. Jeg er vild med dans. Malle, du skal da også tage noget af den lækre bernæssovs på. Ja. Du elsker bernæssovs. Kan du selv tage? Jeg sætter tallerkenen lidt tættere på, Malle. Sådan der. Hvor ligger det, ikke? Det er altså mums, når det er fredag, man hygger med god mad, ikke? Det er så hyggeligt. Værsgo. Tak, jeg skal da også lige have lidt bernæssovs. Så. Jeg tager lige med venstre hånd, det er altså lidt sværere. Det er lidt udfordrende, vil jeg sige, med venstre hånd. Så. Er vi klar til at spise? Ja. Ikke? Og du skal ikke tikke. Nej, du skal slet ikke tikke, Mila. Du skal styre dig lidt, ikke? Ja, altså Mila, hun tikker lige rigeligt nok. Ja, du tikker lige rigeligt nok. Må jeg se dig? Kan du sit? Nej, man skal ikke tikke herovre, vel? Kan du sit? Kan du sit? Ja, og så sitter du pænt, mens du spiser. Du har lige fået et ben med kylling på. Ikke? Fik Carl også, jeg købte nogle små ben med sådan noget bacon-kylling rundt om til hunden. Det kunne Mila altså godt lide. Mums. Et hjertemækken er jo bacon af. Slås hundene? Ja. Ej, I skal ikke være sjølue på hinanden, ved I? Hey, du har taget min plads. Ej, har hunden nu taget din plads? Nu er det tre om at kæmpe om pladserne. Nej, ved I nu hvad? Gå nu væk. Prøv at se, hun bider det hjørne. Ja, nu skal I ikke være sjølue på hinanden, I to hunde. Klar. Hva? Er du meget omsværmet, Thomas? Æv! Hva? Jeg får grumme på min hoved. Ej, hvad laver I to hunde? Ej, så kan I være der. Ej, nu skal I ikke slå os som far, vel? Ej, ikke din mums i hovedet. Thomas. Hej. Du får hanen i hovedet. Malle, så må du få fredagsslik, når der er Disney-show. Skal du gå ind til fredagsslæg, eller er du bange for, at hunden tager plads? Skal du gå fredagsslæg, skal du? Jo, men du spørger min plads, hvis der er en hund, der kommer på. Ja, eller så laver vi en plads til dig, ikke? Vi laver en plads til dig, det laver jeg. Jeg vil ikke have den der rumpe. Nej. Sidder du og hygger dig hos far og... Ej, Thomas. Hvad sagde? Hvor er du klam, du sidder langt. Det er ikke mad, det er slik. Bare slik. Sidder du på chokolade på tænderne, Thomas? Mm. Ja. Nå. Jeg nyder den bare. Har du fået tækket en jænkebar for Malles slik? Fredagsslik? Oh, ja, vi tager papiret. Hej, Sofia. Malle, jeg tror, at Sofia kom hjem for fødselsdag nu. Ja. Klokken er også over 20, så nu, det var en lang fødselsdag, ikke?
Og jeg er noget bad, og du har set Disney. Og nu er der vild med dans, Malle. Jeg har lige skruet ned for lyden, for nu skal vi lige høre, hvordan det er gået med Sofia til fødselsdagen, ikke? Sofia? Kommer du ikke ind og fortæller? Ja, så kom Sofia hjem. Hvordan gik det til fødselsdagen? Godt. Hvad laver I? Fortæl mor, hvad I laver. Så fortæller jeg, hvad mig og Malle har lavet. Nej, jeg vil fortælle, hvad vi okay. Jeg... Først fortæller Sofia. Først, så skulle vi stå i en kø på kejlerne. Ja. Så havde vi sådan nogle piler, og så skulle vi skyde efter nogle balloner. Og ved hvad, når det var min tur, så ramte jeg lige med det samme. Ej! Og så altså næste gang, der skulle vi have sådan nogle bolde, og så skulle vi skyde efter nogle dåser. Ej, skød du så dåserne ned? Jamen, jeg mangler kun to, fordi voldene, de hoppede bare lige sådan over dem. Ej, det lyder som en rigtig sjov fødselsdag. Og så har vi tag lige kjolen ned, skat, ikke? Så har vi også fået kage. Tag lige kjolen ned. Ja, hvad fik du til aftensmad? Lasagne, to lasagne. Ej, det elsker du. Og ved du, jeg fik en med kylling og en med et andet kød. Ja, ej, det lyder hyggeligt. Blev hun glad for gaven? Ja. Det var godt. Så kan du fortælle, hvad vi har lavet, Malle? Sofia lytter, hun er bare lidt træt. Jeg har lavet min egen chokolademus og chokoladekage. Og vi har ikke... Og du får lov for chokoladekage og chokolademus nu? Glæder du dig til at smage? Jeg har lavet det. Glæder du dig til at smage, Sofia? Jeg har lavet chokoladekagen helt alene. Hun har lavet den sammen med mor. Men det er mig, der... Jeg har hjælp. Du hjælp. Jamen, du sagde helt alene. Jamen, det har hun stort set også. Jeg sagde, hvad hun skulle gøre. Så du skal glæde dig til at smage chokoladekage. Og chokolademus. Ej, ikke uden mor. Men, hvordan gik det ellers til fødselsdagen? Var der mange med? Du er træt, Sofia. Kan jeg godt forstå. Og mig og mor og far, vi har lagt det dyr alene. Men mor, hvor har vi så slet ikke? Det er sådan sjovt. Nå, jeg skal bare noget andet. Jeg har nok heller ikke haft tid, og du ser meget træt ud. Nå, jeg har glemt min hårbold over. Nå, du glemte også din røde hårbold op af Simone. Nej, det var mig. Nå, det var dig og mig. Nå, nu tror jeg, vi hygger med noget chokoladekasse. Jeg er vild med dansk. Kan jeg sige hej, hej, og tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Sofia. Hej, tak fordi I så med. Hun er træt. Hvordan det?